Charlotte er en ung kvinde, der er gift med Claus og har 2 små børn. Mange i Tommerup ved, hvem hun er, fordi hun arbejder nede på den lokale skole. Om morgenen der træner hun inde i svømmehallen, lige herinde i Fyrtårn Tommerup. Så plejer hun at time det med, at der lige skal være 10 minutter til at komme på arbejde, fordi Tallerup-skolen ligger kun lige 300 meter hernede af. Men i morgen er hendes cykel væk, og det begynder at regne. Og Charlotte kan godt se, at hun kan overhovedet ikke nå at komme på arbejde. Men så kommer der en bilist, der gerne vil give hende et lift. Der går nogle timer, og Claus bliver ringet op. Charlotte, hun er ikke kommet for at hente børnene. Og han er med det samme klar over, at der er et eller andet galt. Fordi Charlotte har altid hentet deres børn til tiden. Så Claus han tager ind på Odense Politigård. Og er dybt, dybt bekymret og prøver virkelig at få politiet til at forstå, at det her det ligner ikke Charlotte. Men der skal gå 24 timer, før at de udsender en rigtig eftersøgning. For nogle år tilbage havde Tommerup en af de rigtig gammeldags købmandsforretninger. Og købmanden, han er her nu, men han er pensioneret. Han går tur i Tommerup i de her naturskønne områder, sammen med sin hund, hver eneste aften. Men en eller anden dag, der kommer hun hjem alene. Folk i Tommerup forsvinder. Der er ingen, der ved, hvem der bliver den næste. Og uroen den breder sig. Nogle folk de tager i sommerhus for lige at være sikre. Andre barrikaderer sig i deres hjem. Men er man sikker der? Det er spørgsmålet. Læs det i Opløst. Min anmeldelse ligger på nettet.